struktur. Vi har valgt at arbejde med giftstoffet arsenik. Arseniks kemiske formel er As2O3. Det vil sige, at molekylet består af 2 arsenatomer og 3 oxygenatomer. Arsen ligger i hovedgruppe 5, og oxygen ligger i hovedgruppe 6. Molekylet er bygget op, som man kan se på skærmen, hvor der er 2 arsenatomer, der hver især er bundet til 2 oxygenatomer. En der, hvor den er en dobbeltbinding, en her, hvor det er en enkeltbinding, og en her, hvor det er en dobbeltbinding igen. De røde elektroner viser de elektroner, som atomerne deler. Arsenik er en kovalent polær binding, fordi elektronnegativitetsforskellen er på 1,5. Elektronnegativitetsforskellen er 1,5, da oxygen har en elektronegativitet på 3,5, og arsen har en elektronegativitet på 2. Arsenik er duftløst pulver, som også er smagløst. Ja, det er også hvidt. Det er inddelt. Det er ideelt til mor, da det er svært at spore, og den dødelige dosis vil cirka være 1095 gram til vores læger. Da man skal bruge 14,6 milligram per kilo. Nå, vi har så kigget lidt på RS-sætningerne for arsenik, og vi bruger RS-sætningerne, fordi vi ikke kunne finde nogen PH-sætninger, så vi bruger så det gammeldags system. Anyways, RS-sætningerne, der er der nogle forskellige numre, der er R45, R28, R34, R50-53, og vi har skrevet dem i den her rækkefølge, for det var den rækkefølge, de blev skrevet ved vores kilde. Nå. Stoffet arsenik er altså kræftfremkaldende, det er giftigt, når du indtager det, det kan forårsage forbrændinger, altså sådan kemiske forbrændinger, hvis du rører ved det, så man skal have sikkerhedsudstyr på, og så er det meget giftigt for organismer, der lever i vand, og kan forårsage langsigtede skader i virkning af vandmiljøet. Det er farligt for fiskene, basically. Du må ikke lade det komme ud af naturen. S-sætningerne for arsenik er 53, 45, 60 og 61, og igen, det er fordi det var sådan i den rækkefølge, de var blevet opstillet af vores kilde. Så arsenik skal man undgå enhver kontakt med. Man skal altså have handsker på, og man skal have briller på, og man skal helst ikke stå indånden det heller. Så en god udluftning er godt. Hvis det nu sker, at man har et lille uheld, så skal du kontakte din læge, hvis du føler dig utilpas. Og nogle af de symptomer, man har ved arsenik, det er, at du får ondt i maven, og du får hovedpine, og du føler dig svimmel, og diarré og opkast. Så det er godt at kontakte lægen. Man skal afskille sig med emballagen til arsenik på en ordentlig måde. Det skal smides ud sammen med farlige stoffer, og du skal ikke røre ved det, og bla bla bla. Og så skal man undgå at udlede det i miljøet, sådan som en af vores R-sætninger også sagde. Nå, Hvordan har vi tænkt os at gøre det? Ja, vi vil bage ingefær småkager til vores klasse. På hver småkage, der vil vi så skrive ens navn, så der på den kage til Pernille står Pernille, og på den kage til Robin står Robin. Yes, og glasuren den laver vi så af flormelis, æggehvide og citronsaft. Det gør vi, fordi så bliver den sådan lidt hård, så er den god. Ja. På derindens småkage, den vil vi dekorere til sidst. Yes, og på det sidste af glasuren, der blander vi så 1200 mg arsenik i. Det gør vi, vi blander lidt mere arsenik i, end der egentlig er en dødelig dosis, bare for at være sikre. Så vi er sikre på, at hun bliver slået ihjel. Ja, vi vil helst ikke i fængsel. Nå, dem tager vi så med i skole, de der småkager, og deler dem ud til klassen. Yes. Og hvis det så går galt, på trods af, at vi har hældt lidt ekstra meget arsenik i, og hun ikke dør, så vil der over en kort periode opleve symptomer som opkastning, mavesmerter, diarré, det vi har snakket om før. Ja. Og hvis vi så bliver ved med at give hende små kager med en lille smule arsenik i over en lang periode, så kan hendes hud begynde at skræde af, altså den bliver sådan tynd, og man får sådan mørke pletter, og det falder af, og man får mavesmerter og hjertesygdomme, og man får lysfølsomhed, og
og kræft til sidst, ja. Så det er også en måde at slå hende ihjel. Ja, bare over en længere periode. Grunden til, at vi skriver navn på småkagerne, det er selvfølgelig, så gør det lettere for os at holde styr på, hvad for nogle kager, der er giftige. Så kommer vi ikke til at give den giftige småkage til en, vi ikke havde tænkt os at slå ihjel. Nej, så det er ligesom en sikkerhedsforanstaltning.